Jeg tænker, jeg kaster mig ud i den næste opskrift, som er en overgangssmoothie. Og der skal vi have noget broccoli. Vi kommer en håndfuld herned. Vi skal have en banan herned. Og så kommer vi en citron herned. Madskal, selvfølgelig økologisk. Vi skal have noget grønkål herned. Og det propper vi bare i her. Bum. Og så skal vi faktisk have nogle græskarkerner i. Og dem har vi jo allerede været inde på. Yes. Hvorfor vi gerne vil have dem, ikke? Masser af tryptofan. Ja, og der anbefaler jeg jo simpelthen at have sådan en stor beholder, hvor man putter græskar og sesamfrø og solsikkekerner og så videre. Altså det her med at få nogle kerner og frø i løbet af dagen. Jeg ved så ikke lige solsikkekerner, om de gør noget godt i forhold til... ikke rigtigt? Nej, jeg vil nok mere tage... Hold mig til sesam og hørfrø. Sesam og græskar, ja. Så fedt. Det kører vi en tur i blenderen. Vi skal have noget sojamælk hernede. 3 dl. Og vi har jo de frosne broccoli, så jeg tror, vi ender ud med en okay temperatur. Sætter låget på, og så tænder vi den på smoothie-programmet her. Og så skulle vi gerne ende ud med en lækker grøntsag. Jeg synes også, sojamælk er lækker. Altså, ja, det er. I stedet for bare at bruge vand, så bliver den sådan lidt mere fyldig. Så hæver den farten. Og så letter den. Ja. Er du til sugerør og sådan noget? Ja, hvis du har. Vi har jo vores metalsugerør her. Så vil jeg gerne. Og det fede ved dem, det er, at de er ret store. Ja, du kan også skyde med jer, der skal sidde og... Ja. Nu fik den 40 sekunder. Så det var lige 10 sekunder mindre. Så kan vi lige hælde den op her. Men det her, det er jo altså også en lækker måde at forkæle sine hormoner på. Og krop generelt jo. Ja. Sådan der. Det er sådan artigt. Hvor lækkert. Overgangssmoothie. Jeg synes, det er, det er lækkert. Fantastisk.